Og vi starter med Isabella Jensen. Og herefter er det Sille Jensen. Ida Jørgensen. Sofie Iversen. Og træner Sille og herefter er det Mathilde Johansen. Jamen det er jo det andet hold. Mathilde Birkedal. Tilde Ellerkamp. Julie Vinter. Pernille Sandvig. Stine Sydkær. Og træner Uvind. De er virkelig også mange spillere. De har 6, og de andre har kun 4. Ja, det er lige præcis nok til et hold. Ja. Og lige kommer i finalen uden udskiftning. Det er flot. Ja. Nu håber jeg også, de vinder. Skal bare optage hele kampen. Ja, det kan du godt. Nu kommer der jo musik, hvis de scorer. Ja. Det er kampen, man sagde. Man sagde, når de kommer ind af kampen. Jamen, hun er virkelig god, hende der I spiller der. Fuck, det er svært at optage. Det ved jeg godt. Det havde været lettere, hvis det havde været et kamera. Jeg hæber på rød og hvid, fordi det er ham, vi får en sodavand af. Nå, jeg er grøn og hvid. Det er ham, vi får en sodavand af, så ham hæber jeg på. Ja, det vil jeg så også sige. Shit, det så vildt ud, da bolden bare røg deroppe, så landte den bare lige her. Det var tæt på. Ja, vi skal lige have optaget videoen her. Nej, jeg er lige i gang med video. Ja. Ja. Det er vildt, det her.
holdene, må det er begge to nogle gode hold. Ja, det